end of the day. I'm sitting with that.
Okay, jeg har også bare til, at jeg har fået en ja, og hun går sig ned igen. Jeg har sådan en varme lidt, at hun har fire trøje på, og så videre og åbne. Ej, hvor er det skørt, hvor lige der var. Tak, husk at du er her, Markus. Det er godt. Den er taget rødt til den. Ja. Thank you.
Så er der lakridser.